Jamen det er sådan set den allernyeste generation af dørlåse, som er kommet på markedet. Det der er det smarte ved den her er jo, at den ikke længere har en gaffel, som skal sidde ind i modtageren for at kunne låse sin dør. Det der sidder i den her, der sidder en lille metalbolt ind i den her dørlås, som skyder op i det her metalbeslag, som så låser døren på den måde. Den overholder de allerhøjeste sikkerhedskrav, fordi den også har en RFID-brik igen. RFID-teknologi er jo noget, der indtager sikkerhedsverdenen i hvert fald, for at de kan identificere hinanden. Og på den måde vil man ikke kunne omgå sikkerheden med en magnet eller med et eller andet stykke plastik, man kan sætte ovenpå her. Så er man altid sikker på, at sikkerheden er givet. Den har så også nogle lysdioder, som indikerer, hvilket status den her egentlig befinder sig i. Det, at den lyser grønt lige nu, blinker grønt, det betyder, at døren er låst, døren er lukket, jeg er klar, men mine sikkerhedsudgangssignaler er ikke i orden. Så det vil sige, at den har ikke forbindelse til et sikkerhedsrelæ lige nu. Det er egentlig derfor, den blinker grøn. Så på den måde har man egentlig altid en diagnosefunktion omkring de her komponenter, der indeholder RFID-teknologi. Man kan sætte de her i serie, således at man kan nøjes med et sikkerhedsrelæ til at overvåge og låse samtlige døre i ens maskine.